Välkommen till Bröndby Jeopardy. Vär deltagare har fått sin egen lyd som jag gärna vill att ni prövar nu. Bra Lars. Bra Lars. Ja. Det ser ut som vi är klara och husk, det är Majra svaren och det är era frågorna. Ja. Så vi kan. Lars, du får den stora äran att starta. Mange tak, Johan. Selv tak. Jeg tænker, vi starter lidt let ud med en Christian Nørgaard til 100. Ja. Hvorfor snakker du svensk? Ej, jeg måske næste fråga. Christian Nørgaards rygnummer. Du må ikke svare. Lars? Hvad er 19? Det er helt rigtigt. 100 point. Så går du videre. Svaret står der ikke. Lars? Ja, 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 mange tak. Så siger vi Kasper fisker til 100. Du var meget langsom der, Fisker. Ja. Jamen, jeg er meget nemt. Hvornår må man, er det, når du hiver ned, eller hvad? Nej, når jeg læser. Så ni skal ikke, nej, ni skal ikke kigge på mig, ni skal ikke kigge på det. Okay. Antal kampe Kasper Fisker skulle bruge for at score sit første mål for Brøndby IF. Det er Christian Nørgaard. Hvad er en kamp? Det er helt rigtigt, Christian. Tak så mye. God start, velkommen ind i spillet. Tak, nu er det helt så. Ja, Christian, du er det dig der. Om vi tager en Zorniger 500. Ej, hvad glad. Ej, du burde spille på 500. Ja. Det er... Er vi redo? Nu skal ni altså være på gang her. Første gang coach var i Stuttgart, var han assistenttræner for denne tyske trænere. Sorry. Altså, jeg kan ikke nævne en eneste tysk træner. Får man minuspoint? Ja. Sæts nu nøjere for helvede. Du. Der er tiden ute. Det er ikke, du ikke holder det. Du har ikke lagt. Ja, Christian, så vælger du næste. Ej, jeg ved godt. Hvem var det? Nej, min fæ. Nej. Oh. Jeg sagde ikke noget om det. Du havde gået videre jo. Ja. Vi tager Johan Larsson 300. Kan jeg godt lide. Ja, selv tak. Og det ved jeg ikke noget om det. Lars, det ved jeg ikke. Respekt med her. Det ved jeg ikke. Antal svenskar Brøndby har haft genom tiderna. Hur kan han ligga? Precis antal. Ja, hela vägen. Nej, ta bara så. Bara sån cirka. 600. Hold da kæft, det kan man jo ikke gætte på. Ja, tiden går. Men det var kun 300. Det er kun 300, hvad er det så det næste? Ja, og så er det på min kategori. Det er, det er meget generaliserende, synes jeg. Dårlige spørgsmål. Ja, tiden går. Mange mennesker bor i Sverige. 10 år, Pekka. Jeg risikerer ikke 300 point. Nej, det gør heller ikke. Sådan et gæt. Kan godt få minus point? Ja, det kan du dengang. Jeg har lige spurgt om fisker. Det har lige spurgt. Så går vi videre. Vi skal tilbage til 100 nu. Christian. Så tager vi... Lasse Wien 200. Ja, du er så mærkelig. Hvorfor? Jeg ved ikke. Denne engelska klubb var Lasse Wien till provträning som ung dräng. Det är Kasper Fisker. Vad är Chelsea? Det är förkert för du mister 200 poäng där. Christian Nygård. Vad är Arsenal? Det är riktigt 200 poäng till dig. Jag ska skriva ner det. Ja, minus. Ja. Minus. Fuck, jeg troede, det var Chelsea. Jeg snakkede om det. Så god ret til det. Christian. Det er bare det, jeg fortæller det folk. Så. Det er dig. Jeg har næsten lige snakket om det. Det er meget mig, synes jeg. Ikke ja. Nej, det var så. Vi tager en... Fisker 300. Uha. Det er lidt spændende. Dette år fik Kasper Fiske debut i Superligaen. Skal jeg tænke? Ta nu chansen her, det er ikke rigtige penge. Kom så lækker. Nå, jeg får det dengang. Han ved det ikke engang selv. Er det helt tilbage? Han ved det ikke engang selv. Lars? Jeg har skrevet 300 point. Sammen, sæt nu for helvede. Og det kommer ikke til at ske. Kom nu. Sæt nu. Jeg synes, du skal gætte. Ja. Synes, du gætter det aldrig. Lars? Du gætter det aldrig. Hvad er 212? Han er 34. Er det ikke godt til at tage? Nej. Okay, vi skal være på. Du har 10 sekunder på dig. Ja, tak. Okay. Det er minus 300 til min konkurrent. Det er mere end rigeligt. Det næste svar er 2007. Så vi skulle på... I 5 år. 5 år, Lars. Okay, det er tæt på. Det er tæt på. Ja, kribber. Vi tager en... Vi skal nok i anden division i 2007, tror jeg. Johan Larsson til... Nå, ja, okay. Det burde jeg jo vist, kan man sige. 100. Det
Det er 100. Ja. Hvem var Johan? Så. Just kick my. Ska jag kicka. Namnet på Johan Larssons första seniorklubb. Christian Nørgaard. Hvad er Elfsborg? Whoop, whoop. Tak. 100 point. Ja, det er lidt et trækspørgsmål. Ja, det var til 100. Jeg troede, det var... Altså, ja, det var den burde man måske have læst, ikke? Ja. Losh. Ja, minus 2. Vi tager en Zorniger 200. Mm. Prøv at se, om du har... Ja, den er god på, hva'? Nå, den er ikke for sjov, han vælger den. Følelsedag som coach skal fejre i oktober. Det er et mærkeligt spørgsmål. Hvad er spørgsmålet? Altså, hvor mange år? Eller hvilken dag, ja. Eller hvad? Hvad er 50 år? Det er også helt rigtigt, Kriba. Jeg er inviteret. Er du med en invitation her? Så står på gæstelisten. Når man har invitation hjemme på køleskabet, så er det klart, man kan det. Skal I have dage til med tidspunkt også? Den morskende skal nok blive væk i... Ja, lige da det. Spørgsmålet, om jeg skal til at vælge mig selv, så I kan... Nej, ja, det må du ikke. Det vil være pænt, er det? Lasse Wien 400. Ja, det skal du ikke lidt. 29 minutter tog det Lasse Wien at score hat-trick mod denne klubb i sin første hjemmekamp for Brøndby IF i Superligaen. Nej, den er god nok. Til 400. Hvem er Lyngby? Det er rigtigt. Ja! Den er til 400, den må jeg ikke svare på. Og så i stedet for, så har vi sådan med antal svenskere, og Brøndby har også 300. Hvad fanden er det der? Det er jo en Lasse Wien 100, det der jo. For 400 point med det lort. Jeg var med i tvivl om, hvad ryggen du har en den der. Det er også en... Kasper, nu er det dig. Nu er det mig. Jeg prøver at komme plussen. Så siger vi Christian Nørgaard 200. Ja. Sådan det. Antal røde kort Christian Nørgaard har fått i Superligaen. Ja, det er tuff. Ta nu en chans. Ja. Hvad er 3? Det er desværre for gæld. Hvor meget var du nede på her, så? Jeg var på 0 gæt nu, du er... Du kan jo ikke... Skal jeg prikke dig på lovet, eller hvad? Lars, ta nu en chans. Jeg kan sige, det er mere end 3. Så er nu chancen, Lars. Hvad er 0? Lars! Det er rigtigt. Er det ingen af dem? Nej, Lars. Hvor meget var den til? Det var 200, så ja. Er det ikke noget. Ja. Kasper Fisker til 400. Nej, det tror jeg. Til 400? Ja. Det var... Ja, det var også lidt kontroversielt. Året, hvor Kasper Fisker blev far for første gang. Jeg skal vist til at stoppe med at gætte på årstallet her med dig, jeg gør, tror jeg. Den er fandme også nem til 400. Ja. Den er sindssygt nem. Ja, nu er jeg ikke her. Er det officielt eller hvad? Ah, inofficielt, ja. Men det skal jo sige så mere. Ingen anelse. Tror du en chance, når du har 400? Ja, Kipper. Hvad er 2016? Det er helt rigtigt. Det er bare, du går som tåget. Har du googlet eller noget? Fuck, det var vigtigt, mand. Ja, de andre er rigtig gode, så de er tæt på nu. Ja. Lasse Wien 100. Ja. Klubben som Lasse Wien spelade för intill han var 15 år. Kasper Fisker. Vem är Esbjerg? Det är riktigt. Jag ser som inte var något. Ja, så. Ja. Så. Værsgo, så dig, Fisker. Ja, så godt. Har du tid, Kasper? Åh, ja, undskyld. Så siger vi Lasse Wien 300. 300. Nej, det er vi glade for. Så sidder jeg her og gør. Rygnumret Lasse Wien havde i Fulham i sidste sæson. Altså, okay. Kribba? Ja, faktisk ikke i sidste sæson. Jeg skal også sige, hvad er 21? Det er helt rigtigt. Tak. Var det 300? Ja. Jeg plusser bare. Jeg er svært med at åbne. Er det junior job, er det i år, eller Lasse Wien? Lad os bare Lasse Wien lidt. Og se om... Hvor mange søsne Wien er nær. Antal U-landskampe for Lasse Wien. Det holder mig ikke. Nej, det gør du ikke. Ingen grund til at stikke hjem. Ja, det har jeg kunnet. Det burde også være sådan noget med... Ja, man burde jo næsten tro, at du har vist det. Man har hørt det 10 gange, siden han flytter hit.
Ja, jeg har sådan nogenlunde, men der er ingen grund til at tage chancen. Det bliver snakket rigtig meget. Jeg synes, der bliver snakket meget om det, Johan. Altså, jeg ligger også 100, tror, du ved det. Jeg ligger 100 over vin. Jeg spiller over 50 af dem sammen med ham der, han ved det ikke. Ja, så ved du, at det er over 50. Ja, det, nej, det er næsten 100, det er 95. Jeg tror, det var 49. Cirka lige så mange som på Chelsea, ikke? Ja. Ja, det, nej, ja. Gå videre. Ja. Hvad var det, at Johan Larsson 500. Åh. Antal mål Johan Larsson har skårat i Superligan. Lars, det kan du. Det har vi ikke været der. Den eneste, altså... Ej, jeg kan også godt gætte på det, men... Ja, nu er du åbent med at spille Superliga siden 2007, men så er det jo godt, at du har vidst det. Det er alligevel en del. Altså, det er ikke... Man skulle tro, det var færre. Ja. Men mange får det. Nu skal vi ikke blive forblændet af, at han bare scorer en i sidste weekend. Altså. Nej, han har... Så er der en, der bliver rettet ind og går ind nu her. Vi skal altså have en... nogen skal tage chancen på den her. Tag fucking chancen på den her. Så. Christian Ørgaard. Hvad er 6? Du gange. Nej. Då rullar vi vidare. Alltså jag har ingen ens Johan. Nej, men vi är på sidan. Kom nu Lars. Täller den fra i weekend eller? Ja, självklart. Var det i Superligan? Okay. Ja. Var det så dig, så jag där scorede. Ja. Kom nu, ta chansen. Var det han för Horsens som scorede den? Eller? Nej. Nej. Ja. 8. Tror jeg har glemt 2 måske. En lille applaud. Nej. Og så går vi videre. Jeg tror ikke det er 8, men lad os gå videre. Ja. Det kan det ikke være. Der er ikke flere deres vin over, hvis der, du skal have nogle lette point. Fisker 500. Fisker 500. Fuck noget lort. Ej, det er et langt spørgsmål der. Byen, hvor barndomsklubben ligger og hvor Kasper Fisker i dag udlejer ferielejligheter og er næstformand hos Underholdsfabriken. det er spørgsmål, det er ikke rigtigt. Tag et langt spørgsmål, jeg siger. Det har været Års Landsby. Altså, det er 2013, tror jeg. Ja. Den er der jo. Ja, men det er jo der, man bare skal høre efter, når man snakker med sin hånd. Så bliver du så næstformand i Underholdningsfabriken, og så bliver du lidt ned ad bakke i de næste år. Hvor kraftedeme med du... Det her er et 500 spørgsmål. Du ejer jo den by, jo. Hvad fanden med fodboldskole og... Tror nu chancen her. Ved du det, eller hvad? Ej, men har du hørt det før? Ja, selvfølgelig har jeg hørt det før. Jeg har ikke snakket om det, altså. Lars, hør nu efter nogle gange, når du snakker til dig. Hans far ejer en købmand, eller? Ja, det er rigtigt. Var det dumt, mand? Det er sådan en gave med far. Ej, vi går videre. Sgu for dumt. Ej, det er faktisk pinligt. Kasper, vil du udtale? Det er nøjer. Ja. Ja, men jeg var slet ikke. Nej, jeg må sige, det ligger jo lidt. Fisker 200. Ja, Fisker. Lad os få dem væk. Kasper Fiskers efternavn. Kribba? Hvad er Fisker? Nej. Hvorfor? Ja, det er utroligt mærkeligt. Jeg er i chok over det her spørgsmålet. Men nej, det... Jamen, der, det er jo ikke forkert at sige, hvad er Fisker, for det er hans efternavn jo. Det er ikke mig, der har gjort de her reglerne. Nej, men... Jamen, der er lavet fejl nu. Jeg har heddet Kasper Fisker Jensen, men det gør jeg ikke mere. Så der, ui, Lasse, vil du tage en chance på, hvad han heter? Ja, så går vi videre. Fisker Jensen? Jeg tror, det var et trækspørgsmål. Jensen er det rigtigt, ja. Jamen, det gør jeg ikke mere. Hvad hedder du? Jeg hedder det er en fejl i spillet. Så får jeg ikke minus. 200 minus. Nej. 200 minus? Nej. Så er det 300 minus. Nej. Nej, men jeg får ikke noget minus på det. Er I begge to i minus nu? Han står her. Siger, man, nej, det er nej, det er ikke mig, der er jo pækner. Men reglerne er vel, hvad svaret er. Og det var et rigtigt svar, jeg kom med. Jensen. Nej, Jensen er noget, der står der, som er falsk. Det er forkert, det der står der. Det er ikke min skyld. Det står Jensen i foran. Så går vi videre. Kasper Fisker-kategorien over om noget kontroversielt. Ja. Nå, så kan jeg jo ikke svare de næste borgerne, så skal vi ud af hende. Larsson 400. Hvad har han derovre? Denne klub scorede Johan sit første Superliga-mål imod. Det kan jeg jo have. Kribba. Det er OB. Det er helt rigtigt. Okay. Et eller andet sted, hvor skulle vi vide det fra? Ja. Altså, jeg kunne gætte på 10 hold. Videre det. Sonikere. 400. Så er han derinde. Johan Larsen til fanpage på Facebook. Denne klub har Brøndby IF scoret flest Superliga-mål imod under Alexander Sonikere. Det er nemt der. Kasper Fiske. Hvem er AGF?
Det er forkert. Okay, hvor siger du så, det er nemt? Det skulle jeg slet ikke til at sige. Det var ikke det. Jeg ligger den her tilbage igen nu. Fuck. Var det 400? Prøv. Hvad er FC Midtjylland? Det er rigtigt. Det er klart, at de har mødt Midtjylland flere gange. Ja, det var det. Sidste år, det mødte jeg skulle ikke til at sige. Jeg skulle faktisk til at sige Midtjylland. Det var det, så jeg kan gøre lige det. Det var ikke det, jeg skulle til at sige. Var det minus 400, Johan? Ja, det var minus 400. Fedt. Så var det ikke 300. 300. Ja. Den er god, den her. Ja. Vi tror, at fotboll har coach också varit tränare i denna sportsgren. Må du vide, hvad I skal lave til hans fødselsdag? Kasper? Hvad er basketball? Det er forkert. Hvad? Det er det basketball? Jeg synes, det er en snak. Er det kopfball eller hvad? En snak, jeg siger, det er basketball. Kopfball eller hvad? Nej. Det var fandme godt. Ja. Kasper, hvor det, du sagde? Godt, ja. Minus til dig, der er ikke noget til mig. Du har ikke fået de der plusser, eller jo. Den har ikke sådan lidt. Det er også en minus 200, faktisk. Men den har vi ikke helt afstemt endnu om. Altså, jeg kører bare en solid 0 eller hvad? Ja, vi går videre. Det er en som... Hvad var det? Det var tennis. Nå? Ja. Okay. Ja. Interessant. Larsen 200. Detta år blir Johan Larsen årets försvarsspelare i Allsvenskan. Det må være et trickspørgsmål. Det er vist. Kibba? Jeg ved ikke. Hvad er 2013? Ej, desværre. Hvad er 2012? Desværre. Okay, så er det nu det hele. Vil du prøve den, Lasse? Kom nu, Lars. Hvad er 2011? Men tager 14. Jeg var tæt på. Der var vist lige. Så siger vi coach 100. Ja. Det er tre ord, som coach blev kendt for, da han startede i Brøndby IF. Hvad er aktion, aktion, aktion? Kribba, så er det ude, det er det, der spiller til mig. Så er det bare mig jo, 300. Nå, så skal vi bare ind og hente her. Hvor meget har du? I 2013-2014 sæsonen fik Christian Nørgaard sin superliga debut for Brøndby IF imod denne klub. Lars, altså Lars, du har ikke svaret på noget engang. Jeg tror. Det kan læse, skulle der på se. Kasper, der har mig vej i bilen. Du har råd i banken, og du burde vide det. Ja. Jeg har ingen anelse. Hvem er Esbjerg? Godt bud. Seriøst, det er godt bud. Nej, det er bare, når du siger det der. Det er Jeg alle snakker bliver over, altså. Der er minus igen. Jeg trækker minus, der er sammen igen. Jeg vil jo ikke svare. Prøv lige. Prøv bare nu. Du kan alligevel ikke nå at vinde. Kom så. Lars. Hvem er? OB. Ej, Lars. Vi skulle godt bud også. AGF. Det er AGF. Det var min næste bud. Ja. Med 400. Detta håll som ikke længere eksisterer, skårede Christian Nørgaard sit første superliga mål imod. Hey, Lars? Hvem er FC Vestjylland? Jeg synes, det gik rimelig stærkt. Hvad var det? Jeg synes, der er nogen, der har valgt spørgsmålet, det hørte jeg ikke. Det var fordi, jeg vidste, du havde skåret mod det. Spændende videre med 500. Sidste spørgsmålet. Motstanderen i pokalkampen var Christian Nørgaard efter kampen udtalte det vildeste mål, jeg har skåret. Måste han jo galt kampe. Det var ikke et godt mål. Det var bare et vigtigt mål. Hvem er FC Midtjylland? Det var ikke et godt mål. Det var Lars. Der får du 500. Det var et dårligt mål. Det var ikke fordi, jeg mener med det vildeste, at det var et simpelt mål. Det var mere betydning. Så er vi på 400. Hvor meget har du herovre? Får jeg plus 200 eller minus 200? For det der? Minus 200. Ja. Så vil det godt blive spændende, tror jeg. Hvor har du Lars? Du har 400. Du fik 500 for den sidste også. Ja, men jeg var minus 100 på det tidspunkt. 500. Jeg laver en lille slutspurt til sidst. Jamen, jeg er også lidt i minus. Mm. Hey, lommeregner eller andet? Lightning round. 200. Nej, det var åbenbart for svært at bare regne op undervejs. 600. 800. 1500. 1700. Minus. 900. Lidt forkert. Flotte prisuddelinger. Jeg har 800. Ja.
Så kommer jeg har du bare her og tager imod din medalje, Kribba. Kom ja, her. Ja. Kom ja. Her. Starter du ikke med bronzen? Nej, det gør jeg ikke. Det gør man ikke. Kom så. Ja. Lars, lige igen. Lars, lige igen. Hej af dig. Bra, Lars. Selv tak. Ja. Ej, hvor var det bra. Ja, tak for det. Tak. Du er på podiet. Tillykke med dig, Kjærsson.